Hej, mit navn er Adam Frank. Jeg er trænet som multimediedesigner. Det vil sige, at jeg har med alt, som der hedder computerdesign at gøre. Så alt, som der er design på computer, det er mig. Og som du kan se bag mig, så fokuserer jeg allermest på det, som der hedder 3D. Men jeg kan også arbejde med alt, der hedder billede, lyd og videoredigering, samt et forstående niveau på alle former for programmeringssprog, som der har med websites at gøre. Med andre ord, jeg er alt, som du har brug for. Jeg laver 3D-billeder af mange forskellige former. Gerne noget, som der er baseret på noget virkeligheden med SketchUp, eller bare noget, der er helt konceptbaseret. Et eksempel på noget, jeg har lavet, kunne være min kærestes marsvinebord, som jeg lavede en 3D-model af, inden vi købte nogle af delene. Det var et større projekt, og derfor så det vigtigt at sætte ligneragtigt, hvad for nogle dele vi skulle bruge, og at vi fik det rigtige bestemt hjem. Jeg brænder for at komme til at arbejde inden for spilproduktion, men jeg er ikke kredsen. Jeg vil allerhelst gerne være en mand, som der kan hjælpe med alt, som du har brug for. Det er rigtig god til at sætte mig ind i et nyt projekt og blive god til et nyt program. Uanset hvad, hvis du har en position ledig, som har noget med computer at gøre, så er det en opgave, som jeg kan håndtere og tage på mig med et smil.